Jeg og afdelingsbestyrelsen her, vi er jo virkelig overvældet af at se så mange fantastiske mennesker, som er dukket op her og støtter op om den gode sag. Det er, at de billige boliger i København og i Mjølnerparken, de skal bevares. Der skal være plads til alle. Jeg synes, vi skal give jer alle sammen en hånd. Og vi kan simpelthen ikke forstå, hvordan I med så kort varsel har fået stablet så fantastisk et demo på benene her. Vi sad til bestyrelsesmøde, og så kommer derfra, og vi var simpelthen overvældet at se, at det her er i den størrelse med så mange mennesker, som støtter op her. Vi kan i hvert fald sige, at vi har haft mulighed for at lave det beboerdemokratiske arbejde på vores lille bestyrelseskontor. Og så sagde Bovita, at vi skulle flytte ind i fælleshuset, fordi de lokaler skulle fjernes. En uge efter vi flyttede ind i fælleshuset, så siger de, nu skal vi rive fælleshuset ned et halvt år før, sådan det var planlagt. Og i den virkelige helhedsplan for 2015, der skulle komme et kvartershus herovre på den anden side, som de lige pludselig er løbet fra. Så lige nu, som afdelingsbestyrelse og som beboer, har vi ingen sted at være og lave den daglige beboerdemokratiske arbejde. Og vi har den 29.6. den årlige dimittendarrangement her i bebyggelsen, som er efterhånden er kendt i hele Danmark. Og der sad vi herude på bænken, hvor vi modtog tilmeldinger fra de unge mennesker og beboerhenvendelser. Så det er meget, meget mystisk, at man på den måde fratager os alle muligheder for at lave den daglige beboerdemokratiske arbejde, og det, som man kalder er hjørnestenen, som også er beskrevet i grundloven, det er forsamlingsmuligheden. Det fratager man os på den her måde. Og i øvrigt er der så mange lejligheder, der står tomme, men de vil simpelthen ikke give os et sted, hvor vi kan være og lave det daglige beboerdemokratiske arbejde. Det er så uhyrt, som noget kan være, at man på den måde forhindrer beboerdemokratiet i at arbejde. Forestil os, hvis man gjorde det samme på Københavns Rådhus og sagde, ja, I kan ikke være og lave jeres demokratiske arbejde, eller på borgen for den sags skyld. Hvad vil de så tænke at gøre? Vil de så stå ude på gaden og lave deres demokratiske arbejde? Jeg synes simpelthen, det klæder ikke vores demokrati, og det klæder ikke den almene boligsektor at være tavse over på viser. Og jeg kan i hvert fald sige, at den retssag, som vi har anlagt imod staten, det er en retssag på vegne af hele Danmark. Alle skal have lov til at bo der, hvor de har lyst til. Der er ingen politikere, hverken lokalt eller på Christiansborg, der skal beslutte, hvor almindelige mennesker skal bo. Fordi det er heller ikke os, der beslutter, hvor de skal bo, så skal de fandme heller ikke beslutte, hvor vi andre skal bo. Altså, jeg ser i scenarier, hvis det her får lov til at fortsætte, så kommer vores by til at ligne, ligesom London, hvor almindelige mennesker kan komme som arbejdskraft, men de har ikke råd til at bo i by. Så tager de hjem om eftermiddagen, så kommer der et nyt hold af arbejdskraft, som de har heller ikke råd til at bo i byen. Ønsker vi, at vores by skal være ligesom London? Nej! Og det siger vi både til Bovita, og vi siger til Københavns Rådhus, og vi siger til politikerne på borgen, vi ønsker en by,
hvor alle har råd til at bo, hvor alle kan selv bestemme, hvor de gerne vil bo. Og til sidst vil jeg sige, ligesom vores kære digter og sanger har skrevet, der er noget galt i Danmark. Så det... Så vi skal rette op på det, der er galt. Det skal rettes op, og det skal gøres nu. Ellers er det for sent. Tak for ordet. Thank you.